Har du også været så uheldig at tabe din telefon i vandet, så det bedste du gøre, det er at anvende vores iRisk Kit. iRisk Kit er designet til at tørre telefoner, der har været udsat for vand eller fugt, og har en succesrate på 95%. Det første du gør, det er at du fjerner telefonen fra vandet. Hvis det er muligt, så fjerner du batteriet, og delene tørres grundigt. Når du har tørret delene, så lægger du den ned i din iRisk Kit pakke og sørg for, at den er lukket tæt til. Telefonen skal ligge her i pakken i 2-4 døgn, eller indtil indikatoren viser klar. Sørg derfor for at have din iRisk Kit pakke klar, hvis uheldet skulle være ude. Om ikke andet, kontakt din mobilreparatør, hvis din telefon har været udsat for vand.